Hvad så allesammen, velkommen til Krause og FIFA, og velkommen til episode 6 af Rejsen på min kanal. Vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Vi har en kamp mod New York City FC, en meget vigtig kamp. Vi kan lige hurtigt til at kigge på stillingen faktisk, inden vi hopper videre. Vi kan se, jeg ved ikke helt, hvordan det er med de to øverste, om de sådan springer en playoff-plads over. I hvert fald, jeg ved, at top 6 skal i de her playoff games her. Jeg ved ikke lige, hvor, når jeg tænker, at New York City, de ligger over i, ja, den her Eastern Conference, de klarer sig ikke særlig godt. Vi klarer os faktisk okay. Vi skal egentlig bare fortsætte spillet, fordi så ligger vi sådan set til at komme med. Så det, og den der sejr, vi fik mod Portland til med sidste gang, for eksempel, var rigtig, rigtig, rigtig vigtig. Men nok snak, jeg tænker egentlig ikke, der er så meget andet for, end at vi bare hopper direkte ind i kampen. Og det er godt spillet. Lige over. Og det er faktisk lækkert spillet. Ja, og se mig Sardes, hvor er det lækkert spillet det der. Please, vi scorer. Nej, hvordan scorer vi ikke der? Det var så fantastisk spillet ellers. Kommer han bare skyde derfra. Alexander, ja, okay. Der kan man godt se den 5-stjerners svag fod. Ja tak, Alexander. Lækkert mål der. Det er faktisk rigtig godt spillet. Lige den der til første gang. Bum. Stensikkert. Okay. Den... Lol. What a goal. Den gik lige ind den der. Hold da kæft. Det var godt sparket. Lad os bare prøve den. Okay. Fair play. Ah, come on. Oh, okay, jeg synes, jeg siger, det var godt nok sløse forsvaret. De får en afslutning af stedet alligevel. Det der, det er lækkert. Pirlo. Okay. Pirlo, når han gør det bedst alligevel. Det der, det er bare så køligt spillet. Og vi må godt nok sige, at vi er heldige, at de ikke kan finde ud af at afslutte dem her. Sådan der, fint spillet. Jeg vil bare lige prøve den. Jeg vil lige hurtigt prøve den. Okay. Det var rimelig godt skudt. Alligevel, hold da kæft. Den ligger godt. Tæt på i to omgange. Men så siger den dårlige hovedstop i højre hjørne. Det var sådan, nej, det der var det rigtig godt hovedstød faktisk. Men der, det falder ikke. Det er godt spillet. Se mig lige herinde på midten. Eller, ja. Var det, der var ikke for sig. Okay, det var faktisk utrolig godt spillet. Jeg synes, jeg siger, at det var da lidt i tjernet, han tog så langsomt, men vi får den lige igen her også. Det er faktisk virkelig, virkelig køligt lavet. Og så, ja, jeg ved ikke, hvad deres målmand, han... Ja, han prøvede. Og så bliver det flot af. Ja tak. Vi vinder 3-0, og jeg vil så sige... Er det måske lidt for lidt? Burde man sætte sværdeskrænd op? Det tror jeg faktisk lige, vi prøver, fordi... Okay, det er fedt nok, at vi vinder alle vores kamp. Selvfølgelig er det, at vi scorer så mange mål, men... Altså, selvfølgelig. Det skal også være sådan, der er en udfordring, for det er der overhovedet. Der er altid ikke nogen udfordring i det overhovedet. Så jeg tænker, vi i hvert fald lige sætter mål. Eller hvad hedder det, sværdeskrænd op. Men i hvert fald to mål også her. Vi har stadig scoret halvtræk endnu. Eller det har vi så faktisk. Ja, det har vi i den der MLS Starting Cup. Der helt tilbage i episode 2, eller fanden det var. I hvert fald rigtig, rigtig, rigtig fornuftig kamp, og 3 point yderligere på kontoen. Joining me now is LA Galaxy's Alex Hunter. Alex, your goals today really made a difference. How are you feeling right now, having made such an impact on the game? Okay, det føles som om, jeg kunne score, hver gang jeg fik bolden. Fantastisk give vores fans not fire. Jeg kunne ikke gøre det med mine holdkammerater. Ved du hvad, igen, jeg synes bare, det er fint, at vi er sådan on fire. Like I could score every time I touched the ball. Vi nyder det fandme. Sometimes you're just on fire. The defenders couldn't get near me. Goals flying in. Those guys are gonna be having nightmares about me for days. Thanks, Alex. Okay, der gik han så lige lidt om. Jeg tror, han gik lidt i selvsving der, men i hvert fald, jeg kan godt lide, at vi er sådan lidt... Vi er lidt hårde ved dem. Altså, ikke hårde, men altså, vi er bare sådan lidt mere... vi er sgu lidt offensive, når vi snakker osv. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg faktisk er cool nok. Så det vil jeg sådan set forholde mig, eller fortsæt med at gøre. I hvert fald, vi vinder 3-0 her, og lad os bare hoppe videre.
So, Hunter, your time here, so far it's been impressive. I have to admit I had my doubts. A young man like you, new country, big expectations. Many more seasoned players have come here and failed. For me, they lack the hunger to succeed in MLS. But you, you are different. Already you've given this club hope to reach the playoffs. I købte mig, fordi jeg kan gøre en forskel. Jeg har ikke planer om at skuffe dig. Jeg sætter pris på det, men det var en holdindsats. Nej, lad os bare være. Her kan jeg godt lide at være kølig, faktisk. Det er trods alt træneren, kan man sige. Big time coach. Put a lot of faith in me. I don't intend to let you down. That's true, Nick. You have integrity. Very few young players have that. I wish I had your attitude when I was a player. How do you mean? Didn't you play for Mexico at the World Cup? Yes, when I was 34. My first major tournament. Did you know that? In my 20s, my teens, when I think of the choices that I made. In this game, young men of talent, they are given too much too soon. It's why they miss out on their dreams, why they retire with nothing. Nothing to show but regret. This career we choose for ourselves, we have to remain vigilant because one day we will turn around and it will all be behind us, Alex. True. Det er true. Det er faktisk en sådan, en, hvad kan man sige, en valuable life lesson. Altså, det er jo selvfølgelig klart, at Hunter var jo faktisk okay, meget på et daværende tidspunkt. Jeg pauser den. Ja, okay. Nu står det. Ja. Kan sådan der. Jeg vil bare lige snakke om det, fordi det er jo tungt, det er nok det der med, at Alexander var så frisk på det der med at tage til Real Madrid. Altså han vidste ikke engang sådan 100%, altså selvfølgelig Michael sagde det jo til ham, men han kunne ikke have vidst det sådan på den måde, at Real faktisk var interesseret i ham, og han var sådan meget hurtigt på bare at skifte. Man skal jo tænke på Chelsea, altså den klub man vælger selvfølgelig ligegyldigt hvad, er den klub, som Hunter gror op med og altså vokser op med og er fan af, så det er jo sådan lidt, man svigter jo faktisk lidt sin barndomsklub et eller andet sted. Og det er jo klart, at så kommer man her til at få nogle lidt andre oplevelser osv. Det er også det, han snakker om, Gonzalez der, træneren til Hunter. I hvert fald før lige det der med, at jeg svarede Gonzalez sådan lidt køligt, det er mere fordi, at når det trods alt er træneren. Og det er jo også sådan set true nok det der med, altså at de gav chancen, fordi vi var virkelig på skideren i Chelsea, og det var sådan, altså, hvorfor skulle der være nogen, der kunne have lyst til at signe sådan en ung spiller, der ikke rigtig var lojal over for sin klub, men så kommer de her alligevel og sådan viser, hvad hedder det, Hunter noget tillid, så, altså, fair play, jeg synes i hvert fald, vi skylder dem. Men i hvert fald, der er træning nu her, som I ved, jeg tager det ikke med, jeg gennemfører det stadigvæk, men jeg kommer ikke til at tage det med, så, ja. Yeah. Yes, vi står altså her, vi skal ind i den næste kamp mod Toronto FC, et rimelig godt hold, faktisk nok det bedste hold i MLS, vil jeg nok sige. Og vi har givet os lidt en udfordring, jeg har altså sat sværhedsgraden op en enkelt notch, så derfor kan det her virkelig gå hen og faktisk blive en utrolig udfordrende kamp, men nu må vi se. Frækt spillet. Den ligger faktisk godt til Sardes. Det har været et godt mål, det der er ellers. Godt forsøgt. Sådan der. Se indlægget her. Den ligger rigtig godt. Har den stadigvæk, I guess? Jeg vil lige holde prøve langskuddet. Med Hunter! Get fucking in. Kan I huske, hvad jeg sagde, da jeg prøvede demoen? Er et cirkel, og så kører det. Og her viser vi altså bare, at det er det, der skal til. Pum, den sidder konge, den der. What a goal, og 1-0 til os. Det er godt taklet. Godt lavet. Alessandrini. Ja, du tager bare turen selv. Kom igen. Bare lige se mig her. Sardes. Jeg ser dig der. Og skal det være 2-0? Altså, hvad skal jeg gøre, når jeg sætter en spiller i dybden med sådan en simpel bold? Og så skyder den bare helvede til. Right, vi har instrukser her.
Opnå kampvurderingsmålet, det har vi gjort. Scoremål har vi gjort. Vi skal sådan set bare holde den her 1-0-føring. Godt set. Bare fyr til den. Hvorfor ikke? Lige præcis. Bare fyr til den. Også mest af alt, fordi så får jeg det sidst. Men stadigvæk, det der, det er virkelig godt sparket ind, når vi scorer 2 gode mål den her kamp her faktisk. Virkelig godt sparket ind af Joao Pedro. Det der, det er godt spillet. Løb nu. Så spiller jeg der. 3-0. Let's go. Okay. Vi kan ikke bare sparke de her bolde simpelthen. De skal simpelthen bare fyres ind i nettet. Vildt godt mål af Dos Santos, skal det også lige siges. Det var bare så ulækkert godt opspil. Den vender vi lige der. Kan vi lige nå en sidste chance? Så skal det i hvert fald være nu. Se mig her. Hvorfor? Kost, lad være med at spille. Kost, bare lad være med at spille mig. Sådan. Altså. Fri. Jeg var fri. Jeg kunne bare løbe igennem. Men. Og det var noget, jeg brugte mig også over dengang. Det er det der med, hvorfor. Altså, spil den nu bare. Fuck sake. Nej, det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Jeg er stadig bare lidt frustrerende. Vinder altså 3-0 her. Fuldstændig overbevisende her. 9,3 rating, scorer et enkelt mål. Vi lavede faktisk også 2 assist i kampen, og vi vinder den altså 3-0. Så vi vandt den sidste kamp. Hvad var det, vi vandt? Var det 3-0 eller 4-0? Professionel. Så tænkte jeg, okay, vi prøver at sætte den op på verdenspladsen. Vinder vi bare 3-0 der også. Så det hjælper ikke særlig meget. Men i hvert fald, endnu en gang, 3 point på kontoen. I'm joined now by LA Galaxy's Alex Hunter, who put in an incredible performance today. Alex, you just seem to keep finding teammates in scoring positions out there. True. Jeg brugte bare mine magiske kræfter. Det handler om at holde hovedet koldt og kigge op og træffe en beslutning, eller det er kun assist, fordi min holdkammerater sparker, men ja, det synes jeg er godt sagt. I appreciate you saying that, but you only notice the passes because my teammates put away the chances. It's them that should be getting the praise. I'm sure they'll thank you for saying that. Whether I'm scoring or setting someone up, happy days. Much appreciated, Alex. Happy days, sing it, oh happy days. Men ja, det er true nok. Altså, det kan godt være, at vi ligger dem fint af, men altså, de formår så også bare at fyre den ind i nettet. Vi kan se, at vi er blevet 78 i rating nu. Vi har 2 af de her, og jeg ved ikke, om snyder sig, men jeg ved ikke rigtig, om det er noget, jeg har lyst til. Jeg vil hellere nok op og have 1 til færdigspring, og så tage den her acceleration. Det tror jeg faktisk, i stedet for, at det vi gør. Nå, jeg tænker, vi kan lige tage et kig på de her målsætninger her, som det var. Jeg kan ikke engang huske, om jeg gik over dem, som jeg lige kort gik over dem i sidste episode, det kan godt være. I hvert fald, vi kan se, at vi fik faktisk klaret den her fra episode 1. Fra det der med, at man skulle få 8,0 i træningskampen. Det fik vi faktisk på Xbox-kampen, det var det, der forklarede i sidste episode. Jamen, fordi jeg skiftede over her, så fik jeg ikke gjort det der, så vi har ikke 5-stjerne skidt, ellers fik vi resten. Her, scoremål i sæsonens første Premier League-kamp, det gjorde vi hverken på den her eller på den gamle, så det er faktisk helt fint. Her, der får vi altså det her med at spille en kamp med en ny brochure. Det er stadig en skjult modsætning, jeg ved ikke helt præcis, hvad det lige er endnu. Få LA Galaxy med i playoff-turneringen i MLS Cup, og det er vi selvfølgelig også godt på vej til. Så det, jeg tænker, vi gør, det er, at jeg lige går og finder en ny brochure med det samme. Brochure, lad os se, hvad vi har. Vi har flammende høj, falmende høj top, I guess. Kunne godt være. Falmende fuld top, så er det sådan lidt højere op. Jeg ved ikke rigtig, synes I virkelig om det? Jeg synes faktisk, det er det okay, I guess. Ja, ved du hvad, så går vi med det. Vi laver lige en klassisk GTA og får et haircut, hvor vi simpelthen får mere hår på hovedet, i stedet for at faktisk miste hår. Så ja, det ser sgu meget godt ud. Well, I got the deal. Practically falling over themselves to have you on board. Want you on the next TV advert alongside that mate of yours. Filming starts next week. Man. Think I'm getting the hang of this agent stuff? Nice one, Dad. I can't believe it. Happy for you, son. You always want your kids to have it better than you did. Look. There's something I need to explain to you.
It's... Oh, not again. Don't look now. But isn't that the girl that crashed the dressing room? Kim, what are you doing? So you told him. Kim? Apparently it was just never the right time. I've been dying to meet you. I couldn't believe it when Dad told me you were moving over here. And Dad? What? You haven't told him? Alex, you're telling me this is my sister? Alex, I was waiting until you got settled, son, letting you concentrate on your football. Is this some kind of wind-up? I was thinking the same thing. Are you serious? You haven't told him yet? This geht lieb. I can't handle this right now. Still my head in. Alex. I just need a moment to think. What? Det skete lige. Wow, hans søster er faktisk fucking lækker. Så fair play. Anyways. Wow. Lol. Det var out of nowhere. What? Det var min søster. Ud i det blå. What? Alright, mate. Alex Hunter, friend of the stars. Sure you want to be seen walking around with me? I'm man enough to admit it when I'm wrong. Thought you were a joke when you started hanging with A-listers, but you've been playing out of your mind, man. Jeg vidste, jeg havde det i mig. Godt at høre. Indtil jeg var vejen for min karriere. Ja, godt at høre. I appreciate it. He's gone. Just keep up the good work. Don't be getting too dazzled by those Hollywood lights, all right? Hvorfor siger Sardis det til mig? Vi er yngre end ham, og vi er allerede en bedre spiller. Right, vi har, hvad der nok bliver sidste kamp i den her episode her, mod Whitecaps. Vi spiller på udebane, vi spiller som angriber selvfølgelig 78 rated. Det ser så rimelig godt ud, vi er faktisk den næst højest rated spiller på holdet. Ikke dårligt, men i hvert fald, lad os hoppe i kampen. Lækkert lad. Lad os tage hele turen, lad os lige vende rundt her en gang. Venstre benet, og så... Ja! Ja, det gik ind. Men hvorfor får vi ikke assist for den? Det er jo teknisk set assist. Jeg trykker ud cirkel, fordi jeg selv ville skyde. Så kommer han og tænker mig sådan, fuck, lad os sparke ham ind. Jeg klager ikke, altså det er sgu fint nok gjort. Det er bare sådan lidt, hvorfor får vi ikke assistet? Godt spillet. Sardes. Bare lige kom her. Ja. Igen. Kom igen. Skidt. Spil os her igen. Lad os lige prøve skud ud fra. Okay. Godt grebet alligevel. Godt spillet det der. Finder lige en på midten der. Godt spillet. Igen. Får den der. Lægger den af der. Og vi skyder på mål. Igen lige på målmanden. Det er godt spillet. Oh my god. Hvordan var det her ikke et mål? What? Hvordan brændte han der? Oh my god. Der er vi heldige. Det er godt indlæg det der. Det er rigtig godt indlæg. Godt taget mål, mand. Godt spillet. Sardes. Bare skyd på mål. Eller spil mig endnu bedre. Fair play, Sardis. Fair play. Rigtig godt spillet, faktisk. Den havde jeg ikke set komme. Jeg trykkede endda rundt, bare fordi jeg ville have ham til at skyde, fordi det var faktisk en god mulighed. Men det der, det er altså virkelig godt spillet. 2-0. Det var rigtig urutinært spillet. Får de ind igen her. Rigtig skidt forsvarsfejl der, og jeg ved egentlig ikke, hvad deres... Poeng sådan helt præcis var med det der. Det så godt der ikke mærke noget. I hvert fald, det får en reducering her. Ikke særlig godt. Lad os håbe, vi kan holde den. Sådan der. Vi kører den bare rundt her. Skyd der. Ja, det er fornuftigt. Der var selvmål. Okay. Tænk lige. Ja, fandme ikke.
så burde den altså også være lukket der kampen heldigvis. Det var, jeg ved ikke lige helt, hvad der gik galt der, men vi fik umiddelbart forstyrret nok til, at der er to spillere, der har på samme bold på samme tid. Det er en meget dum idé. Og det er godt taklet, det der Jermaine Jones ser slen på midten her. Kom, jeg vil lige have en sidste chance. Jeg vil lige have en sidste chance. Nå, det kunne så ikke. Vi vinder 3-1 her, meget, meget overbevisende. Det er faktisk, vi lukker målen, og Whitecaps havde faktisk nogle virkelig gode chancer, men det fortjener nok, vi vinder. Det vil jeg nok sige. Ja tak. Vigtigt. Nu forstår jeg lidt, hvad jeg er i stand til. Det var en rigtig holdindsats, men du begynder at arbejde for alvor. Det var dejligt at betale klubben tilbage for deres tillid. Og den er faktisk lidt svær, fordi jeg vil gerne gå med den her sådan lidt. Ligesom sige, okay, jeg kaster det ikke, men jeg tror, vi går med den her. Det der med, ja, det er præcis. What football's all about. It's been an absolute treat to watch you play, Alex. I appreciate that. Jeg synes, vi holder det der, fordi det er jo sådan set, lad os bare være, lad os lade være med at sådan være alt muligt smart, altså sådan noget, bare være ganske stille og roligt, kølig og så videre. Lige på sådan et punkt der, jeg ved godt, jeg sagde før, kunne jeg godt lide, at vi gik sådan, ja, hårdt ud, men det er sådan, det kommer lidt an på, hvad vi snakker om her. Her der er det sådan vigtigt, at man husker at holde det også, faktisk. Well, som det som vi så der, der blev sagt, så betyder det altså, at vi har sikret os en plads i playoff spotsene. Jeg tror, det har været alle kampe, 33, det kan sgu egentlig nok godt passe. Så det er sgu meget lækkert. Og så, som sagt, 52 point har vi altså. Vi kan ikke blive nået af Houston Dynamo, som er dem, der ligger, hvad hedder det, under playoff spotsene. Det skal lige hurtigt siges, det er en fejl, der står det dernede, fordi at lige før der sagde træneren et eller andet, og jeg kom til at springe det over, uden han fik det sagt færdigt, så nu står der bare det der. Jeg ved ikke, om det kommer til at, hvad det kommer til at påvirke den her cutscene her, men nu bare lige se, det er en fejl, der står der. Ikke mere i det. Limo was nice. A bit miffed you didn't pick me up, though. Why aren't you gonna give your mum a hug? Come on. Good flight? Long. Look at this place. Very nice. LA's treating you well, Alex. A shame Granddad couldn't come over with you. What's wrong? Just think maybe you should have told me about Kim. Well, you met her. I met her. Well, you have to understand how hard it was for me when your father left. He chose them over us. What was I supposed to do? She's my sister. Your half-sister. I was protecting you. Thanks. You were all I had left. Do you want to get out of here? We could get 78. Somewhere nice. I'd like that.
Damn. Det var tough, det der. Det var sgu... Der blev det lige pludselig meget deep. Det vil jeg godt nok sige. Hold da kæft. Okay, den havde jeg godt nok ikke lige set komme. Men fair play. Stakkels mor, det er det, jeg har at sige. Den er selvfølgelig ikke nem. Vi kan se, at vi har i hvert fald klaret de to, målsætninger her for resten. Jeg ved stadig ikke, om der er skjulmålsætning. Det finder vi vel snart ud af. I hvert fald... Den var tough, den der. Den skal man lige tænke lidt over. Om ikke andet, så bliver det for den her episode af Rejsen. Nu håber jeg på, at jeg har ramt 30 minutter. Hvis jeg ikke har ramt 30 minutter den her gang her, så I'm sorry. Jeg prøver virkelig at se, fordi jeg sidder bare og kigger ned nu. Jeg har altså optaget over en time, og jeg tænker bare sådan, der må kunne være 30 minutter det. Hvis der ikke er igen, så beklager jeg virkelig, virkelig meget. Så må jeg prøve igen en gang. Så må jeg smide en ekstra kamp på, og så må jeg gøre et eller andet i hvert fald. Jeg tror virkelig bare, at den her godt kan komme op mod de 30 minutter. Hvis ikke, så beklager jeg. Ærligt. Men i hvert fald, vi har i næste episode kampen mod Chicago. Jeg tror stadig, det er MLS, men jeg tror, der er lige sådan et par kampe tilbage i MLS endnu. Og så kommer vi faktisk til de her playoffs her, så nu begynder det at blive spændende også at se, hvad der sker med søsteren og sådan noget for eksempel. Hvad sker der med det? Det bliver faktisk spændende, så det glæder mig til at se, hvad der sker i næste episode. Men i hvert fald, for nu, så bliver det ikke til mere. Om igen, tusind tak fordi I smager alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Subscribe til YouTube, og vi ses.